Rigtig velkommen, rigtig hjertelig velkommen til Vindsponge på Café Hack, som vi har kørt noget tid nu. Vi har haft ca. 11-12 forskellige forskere inden at samtale omkring deres forskning. Og den, det har vi tænkt, det var også oplagt at gøre her i forbindelse med vores kærlighedsfestival. Og sex og kærlighed hænger vel sammen på en eller anden måde. Christian sidder og... Måske det finder vi i hvert fald ud af her. I løbet af de næste cirka 40 minutter, hvor jeg vil samtale med Christian Gravgaard, som er nyudnævnt professor i seksologi på Aalborg Universitet, og derudover skribent på en masse gode artikler, debatskabende artikler i Politik, formand for Sex og Samfund, og digter og forfatter deslige. Vi har tre bøger med her, som vi kan kigge på bagefter, hvis I har lyst til det. Den seneste, som er kommet, det er en bog, som hedder Kun for drenge. Noget af det, vi skal prøve at finde ud af her i løbet af de næste 40 minutter, det er blandt andet, om Christian har sex på hjernen hele tiden. Om han er dybt påvirket af det, han arbejder med til daglig. Sådan så han ikke engang kan læse H.C. Andersen uden at se seksuelle ting over det hele. Vi vil også snakke om, hvorfor at Christians kone ikke synes, at han skal gå og kalde sig seksolog. Og hvorfor Christian måske i virkeligheden også selv synes, at det ikke er den helt rigtige betegnelse. Vi skal prøve at finde ud af, om der er nogen forskel på Christian og så Jorden Ørti. Og så skal vi også finde ud af, hvorfor Lars Løkke Rasmussen vragede en CD omkring sex, som Christian har været med til at lave. Men vi skal måske starte med den seneste bog, som hedder Kun for drenge, som du er med til at skrive, Christian. Og noget af det, du arbejder meget med, det er jo sprog og ord. Og noget af det, du har lavet en hel liste på, som jeg synes er rigtig fint, næsten sådan poetisk liste, det er jo ord, slangord over mandlige kønsorganer. Har du nogle eksempler på, hvordan man kunne benævne det? Fordi der var mange af de betegnelser, som jeg aldrig havde hørt. Men du må jo ud og lave nogle feltstudier eller ude i marken. Nu er du jo et meget kysk menneskesten, det ved vi jo. Så jeg ved ikke, om du ligefrem kan være målestokken for danskernes indsigt i det seksuelle sprog, men tak fordi jeg måtte komme, og tusind tak fordi alle I er kommet. Jeg er meget duperet og imponeret over, at så mange har fundet vej hertil på en fuldstændig almindelig smågrå hverdagsfredag. Altså da jeg hørte, at du blev inviteret til at komme, så jeg selvfølgelig straks ja, men jeg synes, det var en risky business at lave et arrangement som det her en højhellig fredag. Så jeg er lykkelig for, at I er kommet, og jeg håber ikke, I synes om en time, at I har fået forgæves. Om ikke andet, så har de fleste af jer i hvert fald fået et god morgenmad. Jo, det der om sproget betyder meget for mig. Altså jeg er sproget menneske, tror jeg, man kan sige. Og det, er faktisk på mange forskellige planer. Altså, jeg hører til dem, som rent teoretisk, nu kan vi blive lidt højpandet allerede fra starten, jo ikke mener, at der findes nogen virkelighed uden for sproget. Så langhåret kan vi godt være. Vi kan ikke relativt tømme i stoppen, som det hedder. Men så vil det også være intellektuelt langhåret. Og så er det også helt konkret, fordi jeg synes, sproget er det mest fantastiske instrument, det mest fantastiske legetøj, den mest fantastiske hvad skal man sige, verdens- og virkelighedsbeskriver og skaber, vi overhovedet har til rådighed som mennesker. Så sproget er mit medium, simpelthen meget mere end seksualiteten egentlig er, det kan vi måske komme ind på. Og jeg mener, at seksualitet og sprog hænger sammen uløseligt. Altså vi kan ikke forstå seksualiteten, uden også på en eller anden måde sætte den i scene sprogligt. For nogle år siden skrev jeg en slagordbog, som specielt min yngste datter var meget utilfreds med, selvom det i virkeligheden var hende, jeg havde nålet langt de fleste ord fra. Hun ikke vidste på daværende tidspunkt, hun har senere fået credit for det og sagt til mig i en brændert, at jeg synes ikke, det var okay, far. Det var sejt nok, det du gjorde. På daværende tidspunkt, da hun var 10 år gammel, der synes hun, det var det mest klamme, pinlige, ukule på alle mulige måder forfærdelige. Jeg diskrediterede hende over for en helt ungdomsårgang faktisk, og hun var nu nødt til at emigrere til varmere hende, tror jeg, for at blive genkendt og så videre. Nå, men det er nok, du har været så sød at finde et der er sådan nogle boks i den bog, jeg har skrevet til drengene for et par år siden, og der er en af dem handler om, hedder noget om anaconda, og det er rigtigt nok, nu er jeg ikke sådan lige øget mig på det, men det er jo rigtigt nok, at det er fuldstændig fantastisk, fordi der er jo en egen særlig poesi og en egen særlig musik i de seksuelle slagsprog, som jeg er fuldstændig vild med. Og prøv nu bare for eksempel at høre de ord, jeg læste op her om det mandlige kønsorgan.
Og det er selvfølgelig alfabetisk, det er klart, man er ved videnskabsmænd, ja? Anacondaen, navlestokken, bollesprøjlen, borgmesterstangen, brækjernet, buksetrollen, børmanden, cocktailpølsen, dilleren, dingleværket, dirken, dolken, den dumme, dåseåbneren, ekstrabenet, indtallet, fedefingeren, flagstangen, fortøjet, gearstangen, grenen, gøjen, hukrummen, humørkæppen, hyggesprederen, hjernet, kanonen, kofangeren, kærlighedsmusklen, køllen, lillebror, lunden, møbelbankeren, nissemanden, ormen, pjorten, podepinden, regnormen, reservehjernen, salamien, den skallede, skumbananen, snothornet, spillemanden, stiverstokken, støttebenet, stålet, sækkepiben, takstokken, tampen, tappen, tingen, tisseren, totempælen, udrustningen, vandværket, værktøjet, ynglekæppen, øjlen. Hvis ikke sidder der nogen, der synes, jeg har glemt noget, så er I fingrene op, og så kan vi tage en lille diskussion om det. Vi har en lille række benævnelser for det kvindelige kønsorgan. Det kan være, hvad vi kan tage lidt til. Det kan vi sammen. Den er også med i den der bog. Men det er jo interessant nok nu, du har åbnet for den pose. Også at lave en lille sproglig analyse af, hvad der foregår i slangsproget, for det er jo ikke fuldstændig tilfældigt. Altså, der er lige udkommet en bog fra Dansk Modersmålsselskab, hvor jeg var så heldig at blive inviteret til at skrive et af essayene. De udgiver nogle meget lærte bøger engang om året, og der fik jeg så smuglet et essay ind, der handler om det seksuelle slangsprog, hvor jeg reflekterer en lille smule over det der med, hvordan er slangsprog konstrueret, og på hvilken måde afspejler det de stereotypier, der er i omløb i en given kultur. For eksempel om køn, ikke? Og der er det jo ret interessant, det kan I også fornemme tydeligt her på det, jeg lige læste op, at det er meget krigerisk metaforik. Der er nogen, der skal ud og nedlægge nogen, dolke nogen, dunke nogen, give nogen nogle regulære tæv, ikke? Og så kan de lære det, ikke? Straffe nogen. Ikke? Kvindens kønsorgan er mere sådan noget med, bliver typisk skildret som blomsten, ikke? Eller det forjættede land, eller perleporten, eller det er sådan noget erobringsparat, sødt og hyggeligt Edens have, som bare venter på, at den der store knorte, man kommer ind og ruller lidt op. Så det er et mandligt sprog, som er. Man kan også se, at hvis man tager ordene op for det, som du har fundet frem til, måske ved hjælp af din datters research. Ja, du har dog så meget pli, at du ikke siger, at angiver hende som kilde til det her. Men der er også der ord, der er simpelthen færre betegnelser for det kvindelige kønsorgan. Ja, det er der simpelthen, og det er jo også interessant, ikke? Og en debat, jeg synes er væsentlig, og som vi bør tage, altså hvordan, ikke fordi jeg går ind for sådan nogle sprogpolitiske mandater eller direktiver fra oven, som man har forsøgt med i andre små sprogområder, islandsk og færøsk for eksempel. Det synes jeg ikke er nogen vej frem. Jeg synes ikke, man kan lovgive om sprog. Og noget af det, der er fantastisk ved slang for eksempel, det er jo, at det er et organisk anarki, og det er jo så uendeligt politisk ukorrekt, som det næsten kan blive. Og det skal der være plads til. Det er en ventil i sproget. Det er det, Dan Turell sagde, gjorde hverdagssproget sjovere og mere luftigt, tror jeg, eller noget af den retning. Og det synes jeg er ret i. Så jeg synes, vi skal reflektere lidt over, hvordan det kan være, at det kvindelige kønsorgan er så undertematiseret og sprogligt, uden at det dog bliver til en sprogpolitik. Jeg synes med, det kunne være en interessant debat om det. Ja, man kan sige, der er også, altså var det sidste år, hvor der blev sat kusomater på et sted i København, hvor man kunne komme og få taget et billede af sin kusse, fordi der simpelthen ikke blev, der blev talt for lidt om det. Det var fremmedgjort. For Roskilde Festival, jeg vil godt lige sige, at det er altså ikke sådan noget, vi går og gør normalt. Du har været med i det. Ja, jeg har ikke siddet inde i den kunde. Nej. Prøvede at antyde, eller hvad? Jeg smuglede mig. Nej, men diskuterer. Jeg troede, du var i et sted i København, hvor Sinten kom på Roskilde. Det kan godt starte i København. Der har I ham igen, ikke? Altså, fuld af gode idéer og fikse fantasier om, at der står kosomater alle steder i København. Jeg undrer mig. Der er seksuelt, nej, men det var du ret i, altså. Der står ikke en pegomat, hvor vi kommer til at gjorde det. Jo, det gjorde det, det kom der så senere, fordi der var nogen, der syntes i ligeberettigelsens navn, at hvad fanden var meningen, ikke? Men altså, det er jo rigtigt, og det var jo netop udgået, så jeg var ikke involveret i den happening overhovedet, men jeg noterede mig, at det var jo et seksuelt politisk foretag, altså som netop handlede om at tilbageerobre, om jeg så må sige, det kvindelige kønsorgan, og give det både et blik, men også et billede, altså, og at enkelte kvinder kunne få et realistisk forhold til deres eget og andres kønsorganer. Og det lyder fuldstændig plat og færdigagtigt, men i virkeligheden er det jo sådan, at vi stadigvæk sidder fast i en underlig
hvor nær viktoriansk forestiller mig, at kvinder ikke rigtig har noget køn. Altså det er sådan noget, der gemmer sig lidt dernede, og vi ved godt, hvis man piller ved det på en særlig måde, så kan det i andet end til visse fysiologiske bævelser og den slags, ikke? Men dybest set er det en velbevaret hemmelighed, og det er noget, der i hvert fald skal holdes inden for hjemmes fire vægge. Og hvis du vidste, hvor mange, også unge kvinder, som simpelthen ikke aner, hvordan de er bygget, og som aldrig nogensinde har set deres eget kønsorgan, noget som vi mænd jo har vanskeligt ved at forestille os. Det er interessant at kigge på, netop det ikke, og man kan sige, at vi har også anatomi med os, fordi vi jo i tide og utide bliver konfronteret med det, uanset om vi gider eller ej. Ikke? Så der er altså brug for en seksualpolitisk generobringsaktion. Jeg har i gamle dage været rådgiver på sexlinjen for unge, hvor der jo ringer tusindvis af unge ind hver eneste dag og stiller mulige og umulige spørgsmål. Og ekstremt mange spørgsmål går på, hvordan er jeg egentlig bygget? Hvordan ser jeg ud? Kommer menstruationen ud af urinrørsåbningen? Hvor skal pikken ind, når jeg har sex med min kæreste, og alt det der. Altså, hvad er forskellen på små og store kønslæber? Har jeg også en klitoris? For det har jeg læst, at kvinder har. Jeg tror, at den mangler. Altså, jeg har jo ikke mødt den, og sådan nogle ting. Så helt basalt information. Og det er også det, som du har arbejdet med inden for sex og samfund. Det er også det, du kommer til at arbejde meget mere med, når du går ind, eller helt tiltræder. Du er du tiltrådt stillingen egentlig som professor? Ja, det er. Fordi uddannelsen starter først til 2013. Ja, ja, jeg tiltrådte den først i 2013. Ja. Du er den første professor i seksologi. Efter Preben Hertoft. Ja. Det vil sige, der er to i alt. Preben Hertoft træder af i 98. Er det korrekt? Hvad sker der? Hvorfor er, der ikke nogen, hvorfor er det så underbelyst, det her område? Preben Hertoft er en lille mand af statur. En gang sagde jeg til ham i en tale, og jeg synes, han var djerv, og så sagde han til mig bagefter, at han synes, det var okay, men han ville gøre mig opmærksom på, at han var 1,74,5, så han var ikke et dværg. Men jeg havde sagt dværg, så sådan kan sproget igen snyde, kan man sige. Han er en lille mand af statur, men han er en ekstremt kæmpe, rent fagligt. Mange af jer kan sikkert huske Preben Hertoft i hans velmagsdage, og han har jo flyttet ekstremt meget fra seksologien i Danmark, og er jo næsten ene mand, nu skal man passe lidt på en slags helgenberetninger, jeg er ved at etablere her, men næsten ene mand løftede seksologien ind i en moderne tidsalder, og gjorde den videnskabelig, gjorde den til et legitimt, stort set i hvert fald legitimt overhovedet sundhedsvæsen. Han har været min mentor og min lærermester, og det der skete, da han gik af, det er jo det, der tit sker, når store mænd og kvinder forlader posten. De efterlader sig et tomrum. Der er ikke nogen, der rigtig kan matche dem. Der er ikke nogen, der rigtig kan løfte opgaven. Og det, der så tilmed skete, og jeg ved ikke, på hvilken måde de to ting er forbundet, det er de muligvis på måder, jeg ikke kan gennemskue, så gennemløb seksologien faktisk også en paradoxal lavkonjunktur. Og det er faktisk meget mærkeligt, fordi det skete jo i samme periode, hvor vores samfund i stigende grad og nærmest sekund for sekund blev mere og mere seksualiseret, pornoficeret, fetiseret, kært barn har mange navne, ikke? Noget, I alle sammen har bemærket i det offentlige rum, hvor man jo ikke kan tage lige et dag til Skejby sygehus, uden at blive konfronteret med lækre nøgenmodeller, LK eller forskellige former for seksuel livsstil, der bliver proppet ned i kæften på en uinviteret. Ikke? Så i den forstand er der sket en mærkelig dobbeltbevægelse. Altså på den ene side er vores samfund blevet mere seksualiseret, der er mere nøgenhed, der er mere eksplicit seksuel ikonografi derude, og samtidig er den etablerede, seriøse, undskyld mig ordet, seksuologi blevet mindre og mindre synlig. Og det er en af forklaringerne, og det er en af grundene til, at jeg er så ekstra lykkelig for, at Aalborg Universitet nu har taget opgaven på sig, at, hvad skal man sige, generobre det tabte terræn, og igen gøre seksologien til en respektabel videnskab og en respektabel, hvad skal man sige, et seriøst anliggende, og ikke bare et spørgsmål om planebladskriberi, for nu at være grov. Det må man godt være her. Ja, fordi hvem er det, I skal generobre terrænet fra? Ja, altså problemet er jo, at, og nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, det kan jeg godt mærke, ikke fordi jeg tror også, du slår en god på næve, men der kan være nogen blandt jer, som har særligt forudfattet mening om det her. Og i virkeligheden har jeg også lyst til at starte med at sige, at jeg har egentlig ikke et ord i siden på nogen særlige derude. Der er ikke nogen særlige, jeg skal ud og kæmpe med, eller tage markedsandele fra. Jeg tror rigeligt, der er plads til alle typer seksologi, både livsstilsseksologi, det der lidt nedladende, vi kalder damebladsseksologi, altså hele Karl-Marr Møllerismen, som jo har rullet over vores land de sidste 15 år. Sådan set er det fint nok med mig. Jeg synes, det er tåbeligt, jeg synes, det er reaktionært, jeg synes, det er fagligt uvederhæftigt, men jeg stiller til hver tid gerne op for de menneskers rettighed til at være der, og jeg vil også gerne diskutere åbent og savne med dem. Problemet er bare, at de fylder hele arenaen.
De fylder arenaen med sludder, brok og hås, underbyggede påstande om det og hint, mærkelige præfabrikerede forestillinger om, hvad den gode kærlighed er, det gode sexliv, den gode mand, den gode kvinde, det gode samvær, de gode børn osv. På måder, som efter min mening er fuldstændig overhånd, og som er end med, i stedet for at blive en slags frigørelsesstrategi, som skal hjælpe danskerne med at få et bedre sexliv, det er vi jo alle sammen enige om, er et ganske ædelt mål. I virkeligheden er kommet til at konvertere nogle myter, nogle fordomme, nogle normer, nogle konstruktioner, som kan gøre det endnu sværere at være dansker, fordi vi føler, at vi skal måle os op imod alt det vidunderlige sex, som Jorden er til at få, vi siger, vi skal have. Det er det meget korte svar. Så det er ikke fordi, jeg føler, at jeg skal ud og varpe nogen af banen. Jeg vil bare gerne manifestere, at seksologien også er en, om jeg så sige, en seriøs faglig disciplin, som er bygget på det videnskabelige studie, kan man sige, at det vidunderligt mærkværdige og stridende fænomen, som den menneskelige seksualitet jo er. Og som jeg synes, at mange af de der lidt letkøbte seksologer i gåseøjne, som har taget deres uddannelse i en automat, eller har været til 2-3 weekendkurser et eller andet sted i Midtjylland, ikke det er nok galt i Midtjylland, men det er sjovt nok altid her i forholdet, højt til loftet på en særlig måde, men altså at gøre lidt op med nogle af de der meget kantede og firkantede verdenssyn, de repræsenterer. Under foregivende af at være avantgarde, så er det meget tit meget reaktionært. Prøv en gang at nærlæse, ja, man behøver sig selv ikke nærlæse. Prøv at lytte til, hvad Karl Møller eksempelvis siger. Under foregivende af, det er avantgarde, det er nytænkning, det er progressivt, det er trendy det her. Så siger han jo det, som man stort set ordret sagde i 1890'erne, altså da Victoria-tiden var på sit højeste. Kvinder er sådan, mænd er sådan, mænd har ubesvingende lyst til sex, de har det hele tiden, de har det i voldsomt grad, og hvis ikke de får det tilfredsstillet, så bliver de neurotiske syge, grumpy, falder døde op. Kvinder derimod har meget, meget mere brug for omsorg, har meget, meget mere lyst til at være hjemmets faste klippe, at passe på børn og husholdning og mindre husdyr, og har meget mere behov for at få stillet deres trang til sensualitet. Og det er jo nogle kønsbilleder, som dels er ude af trit med virkeligheden. Det er faktisk ikke sådan, det viser sig at være, når man undersøger danskernes seksualitet, men også er kontraproduktive, fordi de søsætter nogle fordomme, som vi alle sammen, hvis vi hører dem ofte nok, og det skal jeg love for, at vi gør, så tror vi til sidst på dem. Hold da op, hvor jeg snakker. Nu lægger jeg lige konkret, hvad er det, I kommer til at henvende jer til? Hvad er det for en type faglighed, som I regner med at komme ind på en masteruddannelse? Hvem er det, I gerne vil have ind? Og hvad er det, I gerne vil bidrage med til deres viden om seksologi? Vi vil gerne bidrage med, at den primært danske sundhedssektor får et, hvad skal man sige, et syn der, hvor det nu har en blind plet. Altså, seksualiteten er en stor fortidig hemmelighed, et tabu i det danske sundhedsvæsen, til trods for, at vi ved, at seksualitet og sundhed er intimt forbundne størrelser. Jeg har selv lige været med til at lave en rapport her for Vidensrådet for Forebyggelse, der hedder Seksualitet og Sundhed, sammen med Bente Klarlund, som mange sikkert kender, og en overlæge fra Statens Serum Institut, der hedder Morten Frisch. Meget, meget dygtige mennesker, og der fik vi lejlighed til at gennemgå fuldstændig sobert og stringent og småkedeligt i virkeligheden, den litteratur, der ligger på området her. Vi var fuldstændig overvældet over, hvor meget evidens, det er det ord, vi skal bruge hele tiden som lærer, hvor meget evidens der faktisk er for det her, og hvordan sammenhængen mellem seksualitet og sundhed er tæt og intim. Og i virkeligheden er det jo et typisk eksempel på videnskabsmænd, der opdager noget, som alle andre mennesker har vidst hele tiden. Tænk bare i jeres eget liv, hvordan det hænger sammen. Seksualitet og sundhed hænger sammen. Det hænger sammen begge veje, og det hænger sammen både positivt og negativt. Ikke? Altså sundhed påvirker seksualiteten både positivt, hvis man har det godt, hvis man lever rimelig sundt, hvis man sørger for at misrygte sin krop, så er der gode chancer for, at ens seksualitet også fungerer. Hvis ens sundhed halter, hvis den ikke fungerer særlig godt, så sker det modsatte. Og det er jo specielt interessant i forhold til folk, der lider af kronisk sygdom, og som bliver indlagt på et hospital, eller bliver en del af et sundhedssystem, at de vil stort set alle sammen opleve, at deres seksualitet, deres intimitet, deres kapacitet til lyst og evne, kan man sige, til seksuelle aktiviteter falder. Og det er der ingen i det danske sundhedssystem stort set, som er gearet til at snakke om. Og det er rigtig ærgerligt, fordi vi ved, at seksualitet, det at fokusere på seksualitet, at det kan lønne sig også i en sundheds,
hvad skal man sige, kontekst. Altså det at have et velfungerende intimt liv, det kan faktisk udgøre en form for helle, som gør, at man er i stand til at mestre en situation, som i øvrigt er kaotisk og smertefuld og fuld af krise og modgang, som det jo tit er, når man er ramt af en kronisk sygdom. Og på samme måde den anden vej, altså seksualitet påvirker sundheden, det gør den positivt. Vi ved, at 90% af danskere mellem 16 og 95 år, de siger, at det at have en god seksualitet, det betyder noget, for det er en central forudsætning for, at jeg føler mig sund, at jeg har det godt, at jeg trives, at jeg har en høj grad af livskvalitet. Og så ved vi det selvfølgelig også den omvendte vej, ikke? Altså at seksualiteten kan påvirke sundheden negativt. Prøv at tænke på folk, der er udsat for seksuelle overgreb eller traumer, og hvor mange dystre konsekvenser det kan have for deres almindelige sundhed, alt det, der ikke har noget med seksualitet at gøre. Det bliver igen meget langt svar. Men altså, det er jo godt svar. Jo, men vi vil gerne have fat i nogen, som kan løfte den opgave i sundhedsvæsenet. Det vil sige, det er primære læger, det er psykologer, det er sygeplejersker, det er jordmødre, det er fysio- og ergoterapeuter, og det er den målgruppe, som primært er sat op for den masteruddannelse, der starter i september måned næste år. Men altså, andre kan jo søge, hvis de mener, de har noget at byde på, så vil det jo blive vurderet. Men noget af det, der undrer, det er det, du siger, der er tabu i det danske sundhedsvæsen i forhold til seksualitet. Det er jo, hvorfor det? Altså, jamen det er også mærkeligt. Det er jo krop hele tiden. Det er det. Og der er noget meget mærkværdigt i, at vi jo på alle mulige andre områder ikke har noget problem i at gå meget tæt på vores medmennesker, som vi overhovedet ikke kender. Men fordi de ligger i en sygeseng, i en sygeskjorte, så stiller vi dem til mest over grænseoverskridende spørgsmål om deres afføringsvaner og om deres lugten af deres urin. Og stikker fingre op i numsen på dem og skræbler ned i halsen på dem, invaderer på alle mulige måder deres intimsfære, på måder vi jo almindeligvis ikke ville gøre i linje 1A for eksempel, eller i mindst med, nu ved jeg så ikke lige, linje 1A har jo et ryg for at være sådan lidt af en kinky linje, ikke? Men altså bortset fra det, så er det jo ikke noget, vi normalt gør, fordi vi respekterer helt intuitivt hinandens intimsfære, urørlighedszoner, kald det hvad du vil. Og derfor er det ekstremt mærkeligt, at vi som sundhedsprofessionelle er så blufærdige, er så berøringsangst, det er lige præcis, når det handler om folks seksualitet. Vi etablerer det, som jeg i andre sammenhænge har kaldt for et tovejstabu. Altså patienterne oplever jo, når de bliver ramt af en kronisk sygdom, eller bliver udstyret med medicinsk behandling, f.eks. lægemidler, som jo ofte har seksuelle bivirkninger knyttet til sig, de sidder og venter, de kender problemet, de sidder og venter på, at sygeplejersken eller lægen bringer emnet op, så de kan få lejlighed til at snakke om det, og at de kan blive beroliget i, at de altså ikke er de eneste i verden, der kender til det her. Og lægen eller sygeplejersken sidder på deres side af sengen og venter på, at patienten skal bringe emnet op, fordi hvis ikke vedkommende gør det, så skal vi jo endelig ikke krænke vedkommendes blodfærdighed. Og på den måde fastholder man, kan man sige, hinanden i en slags dobbelttabu eller en tavshed, som gør, at patienten må gå derfra og tænke, det problem, jeg oplever her, det er sjældent, jeg er nok den eneste i verden, der har det, det er eksotisk, det er lige meget, og der kan ikke gøres noget ved det. Og alle tre ting er jo forfærdelige og forkerte, og kan jo starte en slags ond cirkel, hvor et seksuelt problem bliver til et intimitetsproblem, bliver til et kommunikationsproblem, bliver til et parforholdsproblem, bliver til et livskvalitetsproblem. Og så har vi balladen, fordi så er det jo en ægte ond cirkel, hvor det at blive syg i virkeligheden ender med, at man bliver mere syg. Fordi hvis ikke, at man har, hvad skal man sige, ressourcer og kræfter. Hvis man ikke har noget sted at hente sine ressourcer og sine kræfter i en situation, hvor man er syg, så bliver man alt andet lige mere syg. Fordi man, ens behandlingsmotivation, ens mestring, som det så smukt hedder, daler. Men der er måske tilbage igen i du skal bare gøre i sproget, i sproget, ikke? Fordi det er spurgt der inden vi startede her nu, hvad det egentlig var, der havde gjort, at du var kommet ind og interesseret dig for seksologi. Så sagde du, at det var virkelig en meget Preben Hertofts forelæsninger. Da han kom ind, der for første gang, så hørte du ordet menneske i en forelæsning. Og du har sådan set startet på lægestudiet, men havde ikke rigtig hørt det der menneske før. Så er det lægene, eller altså er andre kliniske betegnelser for det menneske, som egentlig alle læger vil skrive ud og forsøge at kurere eller gøre rask. Hjælpe. Ja, det troede jeg jo. Det var derfor, jeg i sin tid meldte mig til medicinstudiet, fordi jeg interesserede mig for mennesket i hele dets mangfoldighed og kompleksitet og alle sine nuancer og alle sine farver. Jeg synes jo, mennesket er det mest utrolige dyr, der nogensinde er opfundet, havde jeg sagt, og går omkring på den grønne planet, eller hvis det nu er. Så jeg tænkte, det måtte da være et helt rigtigt studie at lære noget mere. Jeg vidste jo, at man kom helt ned i bunden, havde jeg sagt, helt ned på celleplan, men tog det for givet, at man selvfølgelig også interesserede sig for mennesker, som mennesker nu er, levende hele mennesker med
følelser og drømme og kærlighed og ambivalens og smerte og alle mulige mærkelige fænomener, som nogle gange karakteriserer menneskelivet. Og der tog jeg jo grueligt fejl. Altså, jeg tror, jeg sad der 6 år før jeg mødte Preben Hertoft. Og der var det, som du siger, første gang nogensinde, og jeg husker det stadigvæk, som var det i går, fordi jeg blev slynget bagover af forbløffelse. Der var pludselig en person helt nede fra enden af auditoriet der, som helt stilfærdigt og med største selvfølgelighed sagde, menneske, sagde han, og mente ikke de bedutter, og mente ikke atomer, og mente ikke celler og små biokemiske finurligheder. Han mente rent faktisk hele mennesker. Og så tænkte jeg, jamen det er ham vil jeg være. Tænkte jeg, det er ham, jeg skal være. Og det blev du så? Ja, på en måde blev det jo med al respekt, og uden at jeg kan nå op til sokkerholderen, men alligevel var det det spor, jeg forfulgte. Også fordi det jo så gik op for mig, at det var ikke tilfældigt, at den mand stod, hvor han stod, og det var ikke tilfældigt, at han var, hvem han var. Fordi dels er han jo et fantastisk menneske, men det var heller ikke tilfældigt, at han netop havde valgt seksologien. Fordi ligesom mig er han også sådan en mærkelig hybrid person, som både er humanist og naturvidenskabsmand på samme tid i en af en mærkelig blandingsforhold. Så han havde selvfølgelig valgt det menneskelige fænomen, hvor det biologiske, det psykologiske, det sociale og det kulturelle og det eksistentielle og det åndelige og det spirituelle og fortsætte selv listen krydser, altså det krydsfelt der. Og det er jo seksualiteten, og det er det, der gør det så fuldstændig fantastisk. Både at have en seksualitet, men også at få lov at være så privilegeret og få lov til at studere den. Så der tænkte jeg, at jeg vil være den mand, og jeg vil have hans fag. Og det er nogenlunde lykkedes, i hvert fald det sidste. Tillykke med det. Tak. Jo. Jeg tror, at mange af os kigger på sådan en du er også selv inde på den, sådan en stor øget pornificering af det offentlige rum. Også hvis man kigger på DR. Det er sendeflade. Jeg har nogle døtre på 12 og 14, og de sidder og kigger på sexministeriet, hvor man kan se, hvordan man kan få en sprøjteorgasme, eller hvordan man skulle godt pik. Altså det er midt i sendtiden på Danmarks Radio, vores allesammens kanal. Jeg bliver sådan lidt chokeret engang med. Samtidig så, det kan jo være udtryk for jeres nærhed, og de, der er sådan en frigjorthed, som jeg ikke er hoppet med på. Og samtidig så kan man læse analyser, som siger, at 30% af ungdommen ikke ønsker at gå i bad med andre, skammer sig over deres krop, der er ingen fællesbad mere efterhånden i skolen. Det er sådan en mærkelig tid, vi lever i på en eller anden måde. Der er forskellige retninger, vi går, altså der er svingerklubber. Der er, som er naturligt, men man vil ikke ligge topløs på stranden. Hvad er det for en tid, som er? Er vi blevet mere boneret, eller er vi blevet mere frigjort? Ja, det er vi nemlig. Svaret er ja. Det er en meget, meget nøjagtig karakteristik, du giver af det, som sociologerne ville kalde den senmoderne periode. Den postmoderne, den posttraditionelle, ikke? Her barn har mange arme. Og det handler jo om, at vi lever i en tid, hvor de store sandheder falder til jorden, en efter en. Hvor den statsautoriserede, manual til menneskelivet er faldet bort, og hvor vi derfor i højere og højere grad er nødt til selv at ikke finde, men opfinde os selv og opfinde vores eget liv. Vi er nødt til at være det, der med på sociologsprog hedder refleksive, fordi vi ikke længere, altså vi er nødt til hele tiden at have en særlig omtanke om, hvem vi er, og ikke mindst, hvem vi gerne vil være, fordi der simpelthen ikke står en soufflør ude i kulissen og væsker til os, hvordan vi bør opføre os. Altså, og seksualiteten og kønnet er nogle af de steder, vi tidligst og tydeligst har kunne se den udvikling. Altså, at der ikke længere er nogen statsautoriseret seksuel moral. Der er det, som den tyske sociolog og seksolog Gunther Schmidt kalder en hel serie, et helt register af meget mere pragmatiske forhandlingsmoraler i demonstrativ flertal. Ikke? Altså, vi forhandler os frem til, hvad der giver bedst mening, og det betyder jo også, at det har jo store konsekvenser, kan man sige, for vores parforhold, vores intime relationer osv. I ved, uden at vi sådan skal gå i detaljer, eller det skal blive til en Oxford-klub her, hvor vi skal bekendt, men jeg er sikker på, at mange af jer også lever, eller har prøvet at leve i den form for radikale, serielle monogamier, som karakteriserer vores tid, altså hvor vi med største lethed jo springer fra det ene kæresteforhold til det næste, uden egentlig specielle bånd eller specielle sådan moralske overvejelser. Sådan er det bare. Det gør vi bare, fordi vi kan. Det er det, Anthony Giddens kalder rene forhold, pure relationships,
fordi det ikke fordi de er specielt sådan hygieniske eller behandlet med rotalon indefra. Det er muligvis også nogle gange de værste af dem. Men primært fordi de er rene i den forstand, at de ikke længere ligger under for nogen social restriktion. Altså i gamle dage blev man sammen, fordi kirken sagde, man skulle det. Og da kirken forvidrede, fordi moralen sagde, man skulle det. Og da moralen forvidrede, fordi familierne forventede, man gjorde det, eller det var synd for børnene, eller man havde en matrikel, man delte, og derfor var det alt for uoverskuelige at gå ved. Alle de der gode begrundelser, der har været, de er faldet bort en efter en. Så vi er nødt til at opfinde os selv og genopfinde os selv igen og igen. Vi er nødt til at være refleksive. Og så tilbage til de spørgsmål, hvad er det for en tid, vi lever i? Jamen det er netop en tid, en senmoderne tid, som er præget af det, som jeg vil kalde pluralisme. Altså mangfoldighed, at mulighedsrummet omkring os som mennesker er blevet uendelig meget større, end det har været nogensinde tidligere. Det ser vi på kønnets område, og det er der, hvor Karl Marmøller og kompagni burde tage et par uger fri og gå ud i virkeligheden og se, hvad der faktisk rører sig, fordi repertoireet af mande- og kvindetyper er jo eksploderet inden for den sidste en eller to generationer. Vi ser det i allerhøjeste grad også på seksualitetens område, hvor vi jo ser, at den tidligere forskel på mænd og kvinder, der er lavet nogle undersøgelser, hvor man har kigget på kvinder og mænd født før 1920, og sammenlignet dem med kvinder og mænd født før 1960. Alle bedstemødrene og bedstefædrene havde der var en ekstrem kønsgradient, som det hedder. Det vil sige, mændene havde relativt meget sex med relativt mange partnere, og mormødrene havde stort set ingen sex med én partner. Det var sådan, det stort set var. I dag har kvinder og mænd relativt meget sex med relativt mange partnere, og først og fremmest har de det i lige høj grad. Så der er sket der en kønslig nivellering. Så kunne man sige, og nu lover jeg, at jeg nærmer mig svaret på de spørgsmål, så kunne man sige, jamen den senmodernisering af verden, du snakker om her, det at alt tilsyneladende kan lade sig gøre, det at anything goes, som man siger på engelsk, ikke? Det at vi skal konstruere os selv, det at seksualmoralen er faldet bort, det at de store sandheder er døde, og vi derfor i højere grad bliver reflektive, alt det jeg lige har sagt, jamen det må jo så betyde, at vi fordeler os ligeligt ud over et stort, vidunderligt, seksuelt og kønsligt tag-selv-bord, ikke? Og det, der bare viser sig i den virkelige virkelighed, det er, at det gør vi ikke. Altså, pluralisering fører åbenbart til polarisering. Vi klumper os sammen omkring ekstremerne, og det er netop, som du siger meget nøjagtigt, en mærkelig modsætningsfyldt tid, hvor swingerklubber og sorte selskaber og mere eller mindre fjollede, seksualiserede reklamer og livsstilsprogrammer fra Sexministeriet og fremad, nogle af dem er sikkert rigtig gode, jeg føler bestemt ikke med dem alle sammen, står side om side med nogle meget, synes jeg, bekymrende puritanistiske strømninger, der handler om, at folk nu igen ikke må gå nøgne på strandene, der handler om, at det små drengebørn på 6 år, hvor hjælpen nu ikke længere må gå med deres mor i svømmehallen, fordi vi er bange for, at de har et seksualiseret blik på de andre kvinder, som handler om, at mandlige pædagoger nu ikke må være på stue alene med små børn, at doktorleje skal forbydes, at institutionerne skal videoovervåges af angst for pædofili osv. osv. Og de to ting står side om side, skulder ved skulder, med største selvfølgelighed, på en måde, som vi aldrig nogensinde har set tidligere i menneskets historie. Så det er nok en god diagnose, du stiller der, og det er mærkeligt. Men fik jeg et svar på spørgsmålet? Er det det ene eller det andet? Det? Ja, det var heldigvis det første, jeg svarede på ved at sige ja. Det er nemlig både det ene og det andet, og det er det samtidig. Og det er rigtig mærkeligt, og du har ret i, at vi blandt nogle unge ser en vis form for puritanisme i den forstand, at de er mere blu og mere blufærdige, end generationerne forinden formentlig har været. Måske under påvirkning af det massive mediepres, de er udsat for. Det er omtvistet, og jeg er ikke en af dem, der er meget bekymret på de unges vegne. De har faktisk alt andet lige gode kompetencer og gode til at navigere. De er gode til at administrere det senmoderne rum, simpelthen fordi de er den første generation nogensinde, der er født ind i verden som fuldtids- og fuldblods senmodernister. De har jo aldrig prøvet andet. De er født ind i et digitaliseret informationssamfund med alle de muligheder og alle de faldgrupper, det giver. Og hvem er det, vi ringer til, når vores computer går ned? Det er jo ikke vores mormor, vel? Altså, det er jo vores børn. Eller skal finde slangudtryk. Ja, og derfor skal vi ikke være så enormt bekymrede for de unge. De klarer sig, og de klarer sig godt. Og i modsætning til alle os halvgamle røvhuller her, der stadigvæk kan fare vildt i en e-mail, og synes, at alting var bedre, da vi sad med vores Olivetti rejseskrivemaskine der, og skrev det her, og rettelagt og alt det der. Altså, vi skal huske, at de unge har aldrig prøvet andet. De kan multitaske, de kan sms'e, og de kan sms'e, mbd, tbx, hvad det nu hedder alt sammen, at være på Facebook og Twitter, og
hvad som helst, samtidig uden at det giver nogle nævneværdige problemer. Og så er det rigtigt, at nogle af dem har en blufærdighed, som er overraskende, men det gælder ikke det store flertal. Lige så lidt som det gælder det store flertal, den anden store stereotypi, vi møder hele tiden om unge, nemlig at de er for året. De ser porno hele tiden. De debuterer tidligere og tidligere. De dyrker rig sex til skolefesterne i 8. klasse. De sælger deres krop for en burger. Det står grænt til med dem, og hvis ikke de passer på, så er deres socialisering smadret for evigt, og de er bare sådan nogle omvandrende sexmonstre, som ikke kan finde på eller finde ud af at respektere sig selv og hinandens grænser, og den holder jo ikke. Altså, debuterne i Danmark har faktisk ligget stabil siden i hvert fald begyndelsen af 1980'erne. Den ligger på omkring 16 år, den har ikke bevæget sig en tøddel overhovedet. Hvis man undersøger unge danskere, som jeg selv har været med til, så er de ekstremt refleksive, de er utrolig ansvarlige, de er faktisk romantikere, og den helt store begrundelse, når man spørger danske unge om, hvorfor de havde sex første gang, altså 75% af både piger og drenge siger, det var fordi vi var forelskede. Altså, det var altså ikke noget, der hed, da jeg var unge, det var fordi vi gerne vil have dem døbet og helst i en fang. Så pas på med mønstergenkendelsen, og ja, det er lige så strikende mærkeligt, som du lægger op til der. Og det må vi bare lige leve med helt sekundære erfaringer, som vi er nødt til at mestre så godt vi kan. Men der er stadig nogen, der mistrives. Altså, man kan læse i flere undersøgelser, at homoseksuelle drenge har det svært. Altså, at det er svært for homoseksuelle drenge at have de følelser, eller de føler sig udenfor det også, hvis man går tilbage til nogle af de her slangeudtryk, så er det igen, du er en homo, eller du er en bøsrøver, eller noget andet, så er det stærkt nedsendt. Er der sket noget i vores forhold til homoseksualitet? Ja, og der er heldigvis sket mest positivt, kan man sige. Altså, men det er rigtigt, at vi skal passe på, og nu bevæger vi os lidt hen i retning af det, man kunne have en overskrift, som hedder frisind til, ikke? Altså frisind. Hvad er det for noget? Altså, der har vi jo lidt en forestilling i Danmark om, at vi er frisindens eget hjem. Frisinden er vores vigtigste råstofressource, og vi har en masse meget af det, at vi eksporterer det til udlandet. Det er helt, det er faldet ned med Dannebrog i 1217, og har ligesom været hos os siden, og det er uafrystet vilkår. Ja? Og sådan er det jo ikke. Frisind er en benhård forhandling, det er en benhård kamp fra dør til dør. Det har kostet konkrete mennesker, konkrete konsekvenser at kæmpe konkrete sager igennem, og det gælder dem alle sammen, fra kampen for den frie abort, fra kampen for kvinders stemmeret, for kampen til for ligestilling af homo- og heteroseksuelle lavalder, fra kampen for registreret partnerskab, og senest nu kampen for adoptionsmuligheder og vielsesmuligheder for homoseksuelle. Så frisind er ikke noget, vi kan udstille på et museum og godt os ved, eller bryster os af, det er tværtimod noget, vi hele tiden skal undersøge, udfolde og først og fremmest holde ved lige. Og det er faktisk vigtigt, det er vigtigt, det siger jeg nu til alle jer. Lad være at tage det for givet, fordi der er folk derude i den store verden, som ønsker noget andet. Det ser vi tydeligt i nogle af de østeuropæiske lande, der omgiver os Polen for eksempel, som er et skræmmeeksempel på en puritanistisk, katolsk. Altså, jeg siger ikke noget mod Polen, jeg elsker Polen, og jeg kender, har mange polakiske venner, det er ikke mere det, men der er en bevæget politisk, seksuel politisk strømning og bevægelse i Polen og andre østeuropæiske lande inden for EU i de her år, som for eksempel vil forbyde abort, som for eksempel vil forbyde seksuel undervisning i skolerne, som for eksempel vil forbyde homoseksualitet. I har jo lige set i Rusland for eksempel, at der har man gennemført en lov, som simpelthen forbyder det, der hedder det eller andet med homoseksuel propaganda eller noget i den retning. Ikke? Så ja, der er stadigvæk folk, der har det svært, og LGBT, som det hedder med et dejligt ny dansk buzzword, altså det står for lesbian, gay, LGB, bisexual and transgender, det er det nye sorte, og det er et ord, I lige så godt kan lære alle sammen. LGBT, Landsforeningen af Bøsser og Lesbiske, hedder nu ikke længere Landsforeningen, men hedder LGBT Danmark, og det kan I godt lære ud af, for det kommer vi til at bruge det ord. Jamen, der er studier også i Danmark, som viser, at LGBT-danskere har det meget svært. Og nu nævner du drengene, ja, der er nogle problemer der. Der er en homofobi til stede i folkeskolen. Vi er nødt til at adressere og gøre noget ved i samarbejde med de unge. Igen, jeg går ikke ind for sådan en berufsrapport eller sædighedspoliti, der kommer ud og skal belære de unge om, hvordan de skal opføre sig, men vi skal i dialog med de unge om, hvordan vi får, om jeg så må sige, frisindet til at vokse. Og så er der også i LGBT-befolkningen som sådan nogle ekstremt store trivselsproblemer. For nogle år siden blev der lavet en undersøgelse blandt danske LGBT'ere, som chokerede mig,
og også mange andre, fordi det viste, at der både blandt homo- og biseksuelle, men også blandt transpersoner, som vi meget tit glemmer, der skal være en fin aften på lørdag i Øst for Paradis, som handler om, som hedder Kønsballade, som handler om transkønsfænomener. Jeg vil anbefale alle sammen at komme, jeg tror nok, der er ledige billetter. Altså massiv overforekomst af selvmordstanker, af rent faktisk selvmordsadfærd, trivselsproblemer, også helbredsproblemer. Der er en meget stor øget forekomst af visse kræfttyper, for eksempel i visse grupper af LGBT-befolkningen. Der er altså nogle blinde vinkler her, vi skal blive bedre til at samle. Hvis vi bliver i du sammenligner du skal sige seksualmoral eller seksualpolitikken mellem Danmark og Polen og Danmark og Rusland. Du har selv været inde og lavet nogle undersøgelser, hvor du blandt andet har kigget på bolivianer, altså Bolivia og Ghanas befolknings seksuelle præferencer eller vaner eller måde at gøre tingene på. Jeg har været heldig at blive involveret i et meget flot studie, som har handlet om, vi har i Danmark siden 1989 haft tilbagevendende undersøgelser af unge danskeres seksuelle viden, holdning og adfærd, som det så smukt hedder. Og det har været rigtig spændende at være med til at lave, og så var der en fyr, der hedder Bjarne Rasmussen, som er forebyggelseskonsulent i Frederiksberg Kommune, som sagde, jamen lad os da forsøge, nu vi har opbygget den her store viden om den danske unge seksualitet, nu vi har det her fantastisk store spørgeskema, og det er virkelig stort, altså rapporterne fylder 4 bind, ikke? Så det er virkelig meget, vi får at vide. Lad os da prøve at lave det samme undersøgelse et andet sted i verden, og få syn for savn i forhold til det, vi jo intuitivt godt ved, men som kunne være sket at få dokumenteret, nemlig at seksualiteten er ekstremt kontekstuel. Den er ekstremt knyttet til, der er meget kultur i seksualitet, for ikke at sige, der er stort set kun kultur i seksualitet. Ikke? Og så gentog vi studien stort set ord til anden. Først i Bolivia, siden i Ghana, jeg havde lejlighed til at komme derover og være med til at samle data ind, og være med til at snakke, da data var færdige, og være med til at snakke med de unge og med myndighederne, med sundhedsministerierne osv. Og det var enormt interessant også, fordi både fordi det var fantastisk at se de kulturer, og opleve først og fremmest, hvor stor en diversitet, der findes på seksualitetens område. Det, jeg altid går og siger til folk, men som ikke desto mindre var fantastisk at ligesom se close-up og real life, for nu at skal vi åbenbart pludselig tale engelsk. Nej, men hvis vi snakker om debutalder for eksempel, jamen så er der ekstreme forskelle. Altså danskerne debuterer tidligere, væsentligt tidligere, derefter kommer ghaneserne, og til sidst kommer bolivianerne. Kønsforskelle, som jeg sagde for et øjeblik siden, kvinder og mænd i Danmark, født før 1920, går hjem og snakke med jeres bedsteforældre eller oldeforældre, hvis de lever, og prøve at få en snak med dem om, hvordan det var, da de var unge og var seksuelle væsener. De vil fortælle en historie, der vil få jer til at tro det i løgn, simpelthen. Ikke? Altså den ekstreme kønsgradient, der fandtes på det tidspunkt, og det enorme ideologiske pres, der hvilede på det at være en rigtig mand versus at være en rigtig kvinde, det at få at vide, hvis man ikke havde sex nok, eller hvis man ikke havde lyst nok til sex som mand, så var man nok suspekt, homoagtig, femi, og hvis man havde for meget lyst til sex som kvinde, jamen så var man helt afgjort et forsuttet bolsje, eller led af diagnosen nymphomani. Og der ser man stadigvæk, altså som jeg sagde før, i Danmark ser man en nivellering, kvinder og mænd gør og tænker stort set det samme rent seksuelt i dag, og forestiller sig det samme og har stort set de samme muligheder, men i Ghana og i Bolivia, der er stadigvæk ekstreme forskelle på, hvad mænd og kvinder forventer sig kunne. Så det var sket. Så det er positivt, at der er sket noget der, ikke? Altså en ligestilling mellem køn, når det kommer til sex. Tiden går, og det gør det. Det gør det Jeg lavede også, at vi ville komme ind på H.C. Andersen. Altså, måske har I læst, at der er fundet et nyt eventyr her for nylig i Landsarkivet i Odense, og som hedder Tællelyset. Og det er lidt debatteret, om det er H.C. Andersen eller det ikke er H.C. Andersen. Men Christian var inde og give sit besøg med en læsning, som sagde, at du havde undret dig over, at de ikke havde lagt mærke til, at det faktisk måske handlede om en penisfantasi. Vil du ikke prøve at uddybe det? Jo, nu vil jeg starte med at sige, for at forebygge en misforståelse, at mit litteratursyn går altså ikke ud på, at litteratur har en facitliste, og det er ikke sådan, at jeg tror, at der på bunden af hver litterær tekst ligger en eller anden form for autentisk sandhed om, hvad den her tekst handler om. Og lige så lidt med, eller måske endda endnu mindre med H.C. Andersen, fordi er der noget, den gode gamle Hans Christian kunne, så var det jo lidt at være dobbeltbundet, at give mange muligheder og åbne op for mange, hvad skal man sige, mulige læsestrategier. Altså hans tekster har jo altid mange lag, og det er jo derfor 200 år efter og mere, at han blev født, at vi stadigvæk synes, at han er interessant at beskæftige os med ham. Ikke?
Det, der bare undrede mig med tællelyset, var, da jeg læste på et hotelværelse her i byen før, da jeg fik det tænkt ind på internettet der, der tænkte jeg, shit, altså det var da, wow, hjælp, der må der være altså storm i morgen på alle, der kan krybe og gå, der ved noget om seksologi, for det er jo også en seksologisk problemstilling, der debatteres her. Og der var ingen, der sagde noget, og da det havde stået på i 2 uger, så tænkte jeg, satme nej, nu kan det være nok, men det er fortidelse der. Nu skriver jeg en læsning, og den skrev jeg til Politikken, og den står at læse der og ligger på nettet, hvis nogen er interesseret. Jeg står fuldt og helt inden for den. Jeg siger bare ikke, at det er sådan, den skal læses. Det var der nogen, der efterfølgende fik galt i halsen og troede, at nu havde den der vanvittige sexprofessor igen fået sex på hjernen, og kunne vi nu ikke lade stakke til H.C. Andersen være i fred. Og der var så bare en blogger på, ja, det var der en blogger, der skrev, at hvad er det godt, H.C. Andersens mor ikke længere lever. Ja, det var en sjov bemærkning, og det synes jeg nu personligt ikke, for jeg ville satme gerne have snakket et par år med hende. Men der var også folk, der simpelthen lidt mere bisk skrev, at de mente, at jeg skulle tage sig af hver form for offentlig forsørgelse. Altså, allerede der følte jeg mig sådan helt invalid. Jeg har modtaget forsørgelse i den forstand. Det gør jeg jo bare, at jeg skulle tages fra mig, fordi det kunne man ikke statsautoriseret professorer kunne ikke sige sådan noget. Det, der bare handler om for mig, det er, at der er en læsemulighed her. Vi befinder os i begyndelsen af 1800-tallet på et tidspunkt i Bilermejetidens Danmark, hvor seksualiteten har været, ved vi, en massiv historisk dokumentation, problematisk. Problematisk i den forstand, at det jo har været der. Det har kildet. Penis har vokset og svunket og vokset igen. Har sådan centrifugal kastet alle mulige mærkværdige lyster og fantasier og kriblen og kraften rundt i læmet på måder, som det har været meget svært for en 13-14-årig ung mand at forstå. Det giver næsten sig selv, at hvis man lever i en tid, hvor seksualitet er så problematiseret og tabuiseret, så må alt andet lige forholde visse problemer. Hvad man dog skal stille op med de der kropslige impulser, man jo nødvendigvis modtager. Når man så dertil lægger, at periodens læger jo entydigt, og ikke alene entydigt, men massivt fordømte muligheden for masturbation eller onani, og mente, at det ikke bare var usædeligt og umoralsk, men altså også førte til rygmarvstæring, blindhed, tab af færdigheder, blodstyrtninger, opkastninger, leversvigt, whatever I kan forestille jer, jamen så giver det jo sig selv, at nogen med et svagt sind og en letvagt fantasi må have kunnet, og jeg så må sige, forsøgsvis sætte den uro og den tvivl og den angst på kunstnerisk form. Og det kunne H.C. Andersen. H.C. Andersen kunne hele sit forfatterskab være allegorisk, det vil sige, at han kunne omsætte sine eksistentielle smertepunkter, det der gjorde ondt og det der gjorde godt for den sags skyld, det der var svært, det der voldte ham problemer i hans personlige liv, det kunne han håndtere litterært. Det er der masser af eksempler på. Jeg er jo ikke litterat, men der er heldigvis masser af dygtige litterater, der har vist for eksempel, hvordan H.C. Andersen håndterede, da hans allerkæreste Edvard Collin, hans jævnaldrende ven, som han jo var dybt forelsket i, det står tydeligt i dagbøgerne, da han blev gift. Altså, hvor svært det var for ham, ikke? Der skrev han historien om den lille havfrue, som jo ikke kan tale, og som ikke er i det samme element som den mand, hun elsker, og han elsker, osv. Og hvordan man i det hele taget håndterer den der mangel på, hvad skal man sige, mulighed for kommunikation af ens sande kærlighedsfølelser. Og her har vi altså et eventyr, som skildrer et langt og hvidt og slankt og formfuldt legeme, som er født med lysten til den brændende ild i sig. Altså desværre har jeg ikke teksten foran mig. Jeg vidste ikke, at vi lige skulle snakke om den, fordi ellers ville jeg læse det op for jer. Det er simpelthen så vidunderligt smukt, falsk sprogbrug, hos andre bruger. Det er det der lange, formfuldte lys, der er født med lysten til i sig. Ikke? Og så sker der jo det, som vi husker, hvis I har læst eventyret, at verden forstår det jo ikke, og der bliver taget fat i dette hvide, slanke, edle lys med sorte fingre, der kramser på det på alle mulige forskellige måder, sådan at uskylden efterhånden fuldstændig er væk og bedøvende. Det, der så til alt her sker, det er jo, at tællelyset så på et tidspunkt møder, jeg vil lige sige, en fyr, men det er det dog ikke, det er et fyrtøj, som så forstår, hvordan det skal håndteres, og de to smelter sammen i en sådan stor og orgiastisk fusionsoplevelse, sådan at de hvide dråber triller trinne og glæde ned ad stammen. Der står der. De hvide dråber triller et eller andet lyksalige og glade ned ad stammen.
Det er et litterært comshot, sådan kan det i hvert fald også læses. Og det er ikke, siger jeg ikke kun for at være plat eller vække forarvelse. Jeg siger det, fordi jeg gerne vil vise, hvordan man kan noget med kunst, som end ikke videnskaben kan, som vi er nødt til at, om jeg så må sige, misunde videnskaben, nemlig at sætte noget, som er ubeskriveligt indviklet på kunstnerisk form, og forløse det på en måde, som giver mening, som helt sikkert har givet mening for H.C. Andersen, men som også giver mening for læseren, fordi han deri anviser en mulighed for, hvordan man skal håndtere de der forbudte drifter, nemlig at kanalisere dem derhen, hvor de skal være, i møde med den eneste ene, så er alt godt, og så kan, så kan orgasmen, om jeg så må sige, finde sted uforstyrret. Skal vi slutte med orgasmen, så finder jeg sted uforstyrret. Tak til Christian Gravgaard. Tak skal du have. Jeg har lige et par minutter til, der hun sidder og brænder ind med et spørgsmål, så vi tænker, at det vil I gerne lige have svar på. Vi har fået svar på sindssygt meget her. Rundt i historien, rundt i sociologien, rundt i medicinen. I seksologi, men er der nogen, som sidder og brænder ind med et spørgsmål, som I gerne vil stille, så vil I gerne, komme med det nu. Du har svaret på alt. Du tænker også hurtigt. Jeg skal lige huske at være jer selv, ikke? Altså, nå, men altså, lad nu være med at tro på alt det der vås, der er i omløb for tiden om, at der findes særlige sandheder. Det er jo ekstremt nemt i en tid, som er præget af, at der netop ikke finder store sandheder, og hvor folk derfor med rette er relativt utrygge, så er det jo en nem geschæft at gå ud og servere færdige og fikse sandheder. Lad nu være at hoppe på dem. Altså sørg nu for guds skyld for at leve jeres eget liv, som I har lyst til. Nu udvikler jeg mig nærmest en guru, der sidder her på. Dalai Lama er in the house her. Nej, men altså, jeg bliver så ked af det, når jeg møder folk, som ligger under for alle mulige mærkværdige forestillinger om, at jeg nok ikke er en rigtig mand, eller vores seksualitet er nok forkert, eller vi har for lidt sex, eller vi mangler lyst. Hvor fanden gør jeg? Ikke nødvendigvis. Altså, lyst er ikke sådan en objektiv organisk størrelse, man kan tage ud og måle og veje, eller tage en biopsi af. Der findes ikke noget sexometer, man kan sænke ned i et soveværelse for at se, om det lyster godt eller dårligt til. Seksualitet er, ligesom menneskelivet generelt, en ekstrem omskiftelig, ekstrem kompleks, ekstrem farverig, nuanceret og fantastisk affære. Og tag nu for jer retterne på måder, som giver mening for jer. Vi har kun x antal år, det er alt for få, og pludselig ligger vi med næsen i vejret. Og det er da fuldstændig ærgerligt, hvis vi fortryder, at vi ikke fik gjort det, vi egentlig mest havde lyst til.